sker der alle sammen, og velkommen til en ny episode af A og C Snakker. Tidligt på den. Vi er tilbage igen på episode 2 nu, og første episode gik jo meget små, Jenkins, synes vi selv. Lad os se, ja, vi har ikke set editing. Nej, det har vi ikke. Men vi er tilbage med episode nummer 2, og det leder os allerede til den allerførste blind ranking, Jenkins. Bare sådan der right off the bat. Right off the bat. Der er ikke noget, hvordan har du det, der er ikke noget som helst. Vi går straight on. Så kom. Jenkins, jeg vil gerne have, at du skal rangere de her 5 underholdningsmetoder. Okay. Og til dem, der ikke ved, hvad en blind ranking er, nævner lige igen. Jeg nævner 5 forskellige emner. Hvis Jenkins vælger et eller andet emne og lægger det på en 3'er, så kan han ikke vælge nummer 3 igen, så den udspiller. Den første underholdningsform, Jenkins, du får, det er at se film. Film eller serie? Film og serie. Ja, film og serie. Lad os gøre det sådan. Jeg foretrækker serie end film. Men stabil træer. 3'er. Ja. Safe choice. Safe choice. Den næste underholdningsform, du får, det er et game. Hvad er nummer 1? Nu har jeg sagt game i hvert fald. Okay, lad os sige nummer 2. For jeg vil sige, at game for mig, det er den måde, hvor jeg ved, at jeg 100% kan slappe af. Ellers kan jeg slappe af, så kører min hjerne bare. Og alt muligt, hvor det er til. Yes. Game, så vi sætter nummer 2. Okay. Det næste, det er at læse. Altså, jeg ville ønske, det var nummer 1. Men det er nummer 5 for mig. Jeg ved godt, du er ikke så glad for det. Jeg vil ønske det, men det er kun fordi, jeg føler, at jeg er dårlig til at læse. Og jeg føler, at jeg er dårlig til at læse, fordi at jeg læser langsomt. Jeg føler, at jeg er dårlig, fordi jeg læser langsomt. Ja, okay. Men jeg læser kun langsomt, fordi jeg gerne vil forstå, hvad jeg læser, forstår du? Okay. Ja, jeg føler, at hvis jeg skimter, jeg forstår ikke en skid af det jo. Er du vant til, altså har det altid været sådan, når du har læst? Tror jeg. For jeg tror, det eneste, jeg sådan rigtig har læst, da jeg var lille, det var bare sådan noget Dragon Ball. Men er det fordi, du ikke dyrkede det? Ja, 100%. Okay. Ja, så nummer 5. Yes. Den næste underholdningsform, den er meget atypisk, eller man gør det ikke så hyppigt, men det er at tage forlystelse. Jeg får en 4 for. 4? Ja, det siger man ikke så meget. Nej. Får det dårligt og alt muligt. Gør det? Ja. Jamen det er også, men hvor længe har du gjort det, at du har fået det reelt dårligt? Det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg tror sidst jeg prøvede, når du var i bakken, jeg var ved at brække mig sidst. Det var crazy. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men det blev slynget rundt i også, når vi ses. Jamen var det en vild en? Det var en vild en. Ja. Ja. Var det det? Det var Marie Hønnen. Okay. Den sidste underholdning, det er hænge ud med venner. Gooning, ja. Det er hænge ud med venner. Jamen, det får så. Den får nummer 1. Så den regering er faktisk meget fair. Den er meget fair. Passer meget godt ind til dig. Og så der ikke kan regne ud, hvad dagens emne i dag er, så er det underholdning og instant gratification. Prøv at definere instant gratification. Instant gratification er et fænomen, som vi ser meget i nutidens samfund. Instant gratification går ud på, at du gerne vil have nydelse med det samme. Og du har muligheden for at få den her nydelse med det samme. Delay gratification er, at du ved, at når du for eksempel begynder at træne, så kommer du ikke til at få resultater på dag 1, eller dag 4, eller dag 7, men du får det måske først om 3 eller 4 måneder. Og med nutidens fast-paced samfund, hvor vi gerne vil se resultater med det samme. Vi går ind på vores Instagram, så ser vi, at der er nogen, der er kommet i topform på 6 måneder. Der er nogen, der har løbet et halvmarathon på 2 måneder eller noget andet. Så tænker vi, hvorfor er vi ikke egnet til at kunne få det? Og det vil vi gerne have med det samme. Fordi vi vil også gerne måske brillere på internettet omkring, at nu har vi opnået det her, eller kunne gå hen til vores nærmeste, og så sige, jeg har lige gjort det her. Og instant gratification ser vi jo meget i din og min hverdag også. Altså bare noget så simpelt som at bestille mad. Altså, du er meget glad for at lave mad, jeg er også meget glad for at lave mad. Men det der med at bare kunne gå ned ved siden af, det er ikke en reklame det her, men Louis Burger for eksempel, og så bare få en burger med det samme på et kvarter eller 10 minutter eller noget. Nej, men altså, nu er vi bare fordi vi er på Vesterbro. Jack er også tæt på. Ja, det er det. Det er en af de ting for eksempel. Eller noget endnu værre, det er, at vi to bare kan sidde her, og så bestille det gennem Volt. Det er sindssygt. Altså, ja, men det er sindssygt, men omvendt er det også bare, altså det har jo sine goder, og det har også sine negative ting med sig. Hvad er det negative? Det er netop, at du bliver ekstremt dårlig omkring de ting, du gør. At vi får et samfund, der er meget fast-paced. Vi har manglende kapacitet og
erfaring, evne til at kunne lave de ting, vi gerne vil. Altså bare noget så simpelt som mad. Og det tredje er bare, at vi får til tider, og det ser vi også på undersøgelser, alt for meget dopamin. Altså fordi tingene kommer så hurtigt, så gør det bare, at vores dopaminlager bliver meget påvirket af det. Altså du kan bare se det på vores telefoner, hvor meget vi scroller og så videre. Så det skiller imellem de to. Altså, jeg vil sige, i udlandet, så synes jeg faktisk, det er sindssygt, hvor convenient det kan være. Meget. Altså, når jeg har været i Thailand, eller i Japan, eller i Kina. I Kina for eksempel, så havde vi et event, og så havde vi et arrangement efter eventet, hvor vi lige pludselig manglede ting. Hvor ham der tog sin telefon fra. Altså manglede hvad? Materialer? Der? Ja, materialer. Okay. Til det her efterarrangement, vi havde. Ja. Manden, han tog sin telefon frem, du skal tænke klokken, den er 1 om natten her. Ja. Han tog sin telefon frem, bestilte, bare 20 minutter efter, der kom ind på en knaller, klokken 1 om natten. Convenience. Crazy. Men hvad bestilte I så? Mad. Okay. Hvad skal det være så? Okay. Men det er jo ikke så... Ja, det er jo convenient, fordi hvis man er sulten. Det er sindssygt. Men ja, det er jo et godt eksempel på, hvornår det kan blive brugt. Det er sindssygt. Men det er jo et problem for lille Tobias på 21 år, som allerede er kraftigt overvægtig. Fuld lille Tobias. Lille Tobias på 21, som bare får overført 10 lapper af sine forældre. Crazy. Og så kører han bare på den der takeaway. Og sygt til at scenarie, du snakker om. Men de findes jo. Altså, de findes jo 100%. Der er 100% de der forkælede unge, som ikke gider bevæge sig, gøre noget som helst, og bare lever af det her. Og så sidder de bare gamer. Men jeg tror, det er en meget, meget lille procentdel af alle 21 unge. Det er ja, alle 21 år, ja. Men vi nævner bare det her med, at instant gratification generelt er begyndt at blive et større fænomen. Tror du ham, der er 21 år, han kan finde ud af at lave mere end et par æg, hvis han overhovedet kan det? Højst sandsynligt. Og hvis vi bare tager det væk fra altså det her med voldbestilling og så videre, men noget så simpelt som vores telefoner. Nævn de sidste 5 TikToks, du har set. Det kan jeg ikke huske. Nej. Og på et tidspunkt, der sad jeg scrollet på TikTok, og scrollet der, og så er der en, der siger, wait a minute. Can you explain the last 5 TikToks for me? Jeg tænkte, jeg kan huske de sidste 2 måske. Fordi den type indhold bare er lavet til at give mig dopamin lige nu. Det adskiller sig lidt fra en serie, fordi der kan jeg godt huske de sidste 5 episoder, jeg har set, hvad de har omhandlet. Også fordi indholdet selvfølgelig er længere. Men for eksempel på TikTok eller Reels, det er jo bare, okay, det griner videre. Det griner, sendt videre. Og den der dopamin, du hele tiden får der, hvis du har svært ved at skille imellem den, og noget så simpelt som virkeligheden, som vi ser med for eksempel unge, det er, når undervisningen begynder, hvis de ikke synes, det er underholdende inden for de første 3 minutter, så det bare. Det var mig faktisk. Lige nu. Okay. Sorry. Det bliver tænkt på det der med TikTok. Ja, men det var noget altså, så vanvittigt omkring det. Ja. Og jeg sad og så en video, hvor en kvinde forklarede det her med at swipe. Ja. At hun sagde, at det er ikke selve swipe-bevægelsen, der faktisk er dopaminforløsende. Det er den også. Men det er fordi, at før i tiden, for måske 1000 eller 2000 eller 3000 eller endnu flere år siden tilbage, så da vores forfædre gik rundt ud i skoven, så når noget raslede i en busk, så var det her med, okay, hvad kan det være? Det kan være en bjørn, der kommer og angriber mig, det kan være dagens føde, som kan være noget, en hare, det kan være alt, ja, det præcis. Så det der dopamin, der bliver udskillet der, fordi dit nervesystem begynder at være sådan, det skal være prep. Ja. Det er det, vi får i swipet. At når vi swiper, hvad bliver det så? Bliver det en video omkring fodbold? Bliver det en video omkring film? Bliver det en... Ja, det kan være hvad som helst, men du forstår, hvad jeg mener. Ja. Og det er det, der gør det i gåseøjne så farligt. Og gør også, at fordi vi har en generation, der vokser så meget op med skærm og så videre, at de har, fordi de hele tiden har adgang til underholdning, bliver det svært lige pludselig at skille den her underholdning fra en hverdagssamtale. Ham er der keder med videre. Og så sindssygt kan det blive jo. Jeg ved, om du selv har fanget dig selv i, okay, for eksempel nogle af vores venner. Jeg sad og snakkede med den her forleden. Og så sad vi og snakkede omkring, der var en, der skrev i vores gruppechat, jeg er helt færdig. Og så var vi sådan, okay, men hvad sker der? Han sagde, jeg kan ikke se en film længere, uden ikke at have min telefon ved siden af mig i hånden. Det er skørt. Det er vanvittigt. Det er skørt.
Og det vilde var, at der var 2 andre i chatten, der også sagde, det kan jeg heller ikke. Det eneste tidspunkt, hvor de kan koncentrere sig omkring en film, det er, hvor de er tvunget til det, og det er en biografsal. Hvis I er derhjemme, så er det bare... Kan du det? Så ved jeg ikke. Det kommer an på, tror jeg, hvor fangende filmen er. Jeg vil sige, biografen, ja, fint nok, fordi det er kutymen. Ja, der er du tvunget i scenariet. Så er nok lige pludselig, du bliver helt men derhjemme, jeg tror, det kommer an på, hvad tid på dagen det er. Hvis jeg ved, okay, der er ikke noget, jeg skal tage stilling til på min telefon, eller noget arbejde, eller hvad det var, så tror jeg godt, jeg kan finde ud af det. Ja. Men jeg vil også sige, når man er 2 om det, så skal man også være god til at lige minde hinanden om sådan der, husk lige din telefon fra dig. Altså når I 2, der sidder og ser en film? Ja. Okay, men jeg tror, det er fordi ens partner begynder at kede sig? Nej, jeg tror bare, fordi vi er dopamin-junkier. Okay. I sidste ende. Så vil du også sige, at du har ramt af den der bølge? Til en vis grad, ja. Ja? Til en stor grad, ja. I hvilke kontekster mærker du det, for eksempel? At jeg sidder på computeren, så er jeg sådan lidt, jeg skal lige hurtigt skrive noget ned på min telefon. Så lige pludselig automatisk, jeg er bare inde på Instagram eller TikTok. Okay. Jeg er ikke en påmeldelse. Altså, hvad lavede jeg her? Så kigger jeg bare lidt, okay, griner nok her, så lægger jeg en telefon fremme. Så sådan, gud for fanden. Så det er lidt fucked up, faktisk. Ja. At man har det på den der måde. At den bare nærmest er automatisk... Jeg så en faktisk, der lavede sådan en challenge, hvor han havde givet sig selv, at hver gang han kom til at gå ind på Instagram, hvor det var ubevidst, så skulle han poste en video. Så han postede bare sig selv og sagde, hey alle sammen, det er bare lige mig, der kommer til at gå ind på min Instagram igen. Jeg failede lige igen i dag. Ja. Og så blev hyppigheden mindre, at den gik fra, at han postede måske 7 gange på en dag, til han kun postede en gang hver 4 dag. Men det var meget, meget sjovt at se. Og selv på trods af, at han gjorde det i en længere periode, så fandt han stadig i, men det blev bare mindre og mindre sådan automatiseret. Er det første, han går og åbner sin telefon? Okay, IG. Ja, det er skørt, fordi min IG ligger endda inde i en mappe, så jeg skal gå ind, swipe til siden, åbne mappen, og så trykke på det. Okay, crazy. Det er skørt. Har du bevidst gjort det, at det ligger der? Jeg har bare altid samlet mine sociale medier-apps i en bestemt mappe. Okay. Grine. Ja. Hvad er din generelle holdning til alt det med instant gratification things? Kan du lige definere, hvad dopamin er? Jo, det kan jeg sagtens. Dopamin er et hormon, som bliver udskillet i hjernen. Og det her hormon har en ret kraftig effekt på os. Fordi det giver os en form for lykke, glæde osv. Okay, så er det sådan en hormonel udskillelse, som kommer af respons til noget. Som påvirker ens positive følelser. Ja, men dopamin er jo en rar fornemmelse, du får. Ja. Altså for eksempel, når du klarer en opgave, så bliver der udskillet dopamin. Når du et eller andet sted, når du spiller for eksempel, og får den achievement, hvor du var Jenkins 30 kills in one game, det dopamin, der bliver udskillet der. Eller det der kill cam til sidst. Altså alle sådan nogle små fifs, der gør, hvor du var bare der for likes. Ja. Der. Et eller andet sted, når du har din IG, eller når du bare har din telefon generelt, til, når den ikke er på sådan noget forstyrrer ikke, så det er de små røde ikoner, som står der. De giver dig både sådan en, okay, kan jeg vide, hvad det er, eller hvad er det for en notifikation, det drejer sig om, men også, okay, nu har jeg plus 99, eller hvor mange kan man have? Plus 9? Altså i hvad? Altså det er på... Ja. Så er det nok 99 plus. Okay. Når du ser det, så tænker du, der er sket et eller andet sindssygt. Det er alt sammen dopamin. Og dopaminlager, som vi har i det hjernen, kan også blive skadet. Okay. Det vil sige, at man har for eksempel set på nogle studier, at små børn, som er blevet eksponeret meget for gaming, iPads, bare noget generelt som elektronik, deres dopaminlager er næsten tilsvarende en alkoholikers. Hvordan? Fordi alkohol påvirker dopaminlageret også. Altså det flækker det. Fordi at det har en negativ effekt på det. Påvirket, så... Det smadrer det område, der er i det. Fordi det overvælder det, eller er det bare, at det angriber bare tilfældigvis dopaminlageret? Shit, man. Nu bliver min... Lægen, han har ikke læst op, hva'? Jeg skulle til at sige, så stærk er jeg simpelthen ikke i det lige nu. Jeg vil sidde og spille svart omkring det. Men det er en af de ting. Okay. Og der har man bare set på undersøgelser af børn, der er meget på iPads, eller generelt på elektronik. Jeg tror, det er sådan i den forstand, at deres tærskel for dopamin bliver højere. Det vil sige, at de har brug for et højere stimuli, eller større stimuli for, at det skal give dem den der. Tilfredshed.
Ja. Eller de craver det mere, de bliver mere afhængige af det. At, okay, ved du hvad, jeg har ikke fået det. Jeg tror det. Men snak lige, fordi jeg vil faktisk gerne lige... Det giver god mening. Men hvad er din holdning til instant og gratification? En ting, jeg har lagt mærke til, som jeg egentlig synes er ret vild, det er den måde, ting på samme måde også er blevet sådan lidt gamificeret. Ja. Hvis det giver mening. Ja, jeg forstår det. Prøv lige at forklare det til de andre, hvis de ikke forstår, hvis de ikke er gamers. Eller... Jamen, gamificering, det er sådan... Jeg vil sige, der hvor jeg møder det for eksempel. Ja. Jeg elsker gadgets. Små gadgets. Jeg elsker gadgets. Og et sted, hvor du kan få en rigtig mange nice gadgets, om det er gadgets til dit kamera, til dine andre gadgets, du gadgets til dine gadgets, eller gadgets til hjemmet, det er blandt andet på AliExpress. Og du kommer ind på AliExpress, lige pludselig, der popper et vindue op. Three free spin, og så få et 700 kroner eller sådan noget, ja. Nej, det er Temu, men det er altså perfekt det der. Ja, okay. AliExpress, så har de et spil inde i AliExpress-appen, hvor du kan vande et træ, så du kan få et produkt billigt. Men måden du kan få vand på, det er enten ved at gå ind konstant og besøge deres app hver evig eneste dag. For at optjene vand, så du senere kan dig, eller hver gang du for eksempel så ind igennem minispillet, hvis du så køber et produkt derinde i den sektion af hjemmesiden, så får du en vand også, som du så kan bruge til at vande det her træ. Okay, sygt. Altså det er så skørt, du er sådan, jeg vil bare gerne købe fucking nye batterier til mit kamera. Men lige pludselig jeg kan sige noget. Men det er fordi, du gerne vil spare penge. Ja, det er faktisk. Det er det. Så og jeg tror, de tjener jo oftest, jeg tror, de tjener ret mange penge på bare at holde personer på appen konstant blive ved med plaster. Hvad? Er der reklamer i banen? Kun reklamer, altså deres egne reklamer. Okay, kun reklamer for de produkter, du selv har været inde på at kigge, og den her oplader, eller den her sko, eller kasket, eller whatever du kiggede på, den er lige blevet lidt billigere, eller hvis du køber den med de mønter, du har optjent, fordi de har også nogle mønter, du kommer ind. Hver dag, du får mønter, og de der mønter, det gør det være til de, lad os sige, 4 kroner hver. Men hvis det er de 4 kroner, og de har fået dig til at komme i 100 dage i træk, for at du har holdt din streak, for det er også med streak, jo, ligesom på fucking Snapchat. Det er jo også en ting, der er blevet lavet til at holde dig inde. Ja, så du ved, jeg synes, det er vildt, hvordan ting er blevet gamificeret på den der måde. Jeg hopper lige tilbage til det, vi snakkede om før, for det passer faktisk i overensstemmelse med det, du sagde. Ja. Vi har ret meget ret. Okay. Som jeg sagde før, dopamin er ikke et lykkehormon, som mange tror, det er motivations- og belønningssignal. Så det vil sige, at når du gør et eller andet, så får du, for eksempel apropos det, vi snakker med, når du færdiggør en opgave, så får du det her dopamin. Og måden, hvorpå alkohol virker på dopaminlageret, det er, at den kortvarige effekt, det er, at alkohol stimulerer dopaminfrigivelse kraftigt i hjernen, og det føles afslappende, socialt og belønnende. Så man får en eller anden slags kunstig dopamin. Ja. Problemet bliver bare, at i en langvarig effekt, der er det sådan så, at hjernen registrerer det som dopaminoverskud. Altså som simpelthen er unormalt. Så det den gør for at beskytte sig selv, det er, at den nedregulerer den her dopaminreceptor og reducerer produktionen af dopamin. Det vil sige, at du skal have mere for at det virker. Så lidt ligesom jeg sagde til dig før. Okay, så lad os sige 1 point går hen og svarer til, lad os sige 1 handling svarer til 1 point, så lige pludselig svarer 1 handling til 0,8. Lige præcis. Og så bliver den mindre og mindre. Crazy. Så ja, og sådan er det jo et eller andet sted, det kender vi jo med alle, at folk i starten, hvis de bare rører 1 smøg eller tager 1 snus, så bliver de nikotinskæve. Og så lige pludselig så stiger tærsklen til, at de skal have noget kraftigere. Du har også ikke det der har 2-3 i munden samtidig, jeg ved ikke hvad. Altså, hvor det bliver for meget. Og det der med dopamin. Sygt. Ja. Men ja, det er rigtigt. Men du har 100% ret i, Jenkins, det der med at gamificering. Men både gamificering, men også den her mystery box ting. Man ser det ret meget med de her Labubus, der nu er kommet, der er blevet super populære i vores tid her. Det der med, du køber en pakke, du får en hel pakke. Prøv lige at forklare sig, der ikke ved, hvad Labubu er. Labubu er det sådan en lille dæmonisk djævel, som jeg 100% tror på er besatte. Så det er djævelens værk, vil jeg sige. De ligner lidt Teletubbies. Ja, men de er onde, og de er besatte, siger jeg bare. Men det er bare sådan en, så køber du en pakke. Pakken udenpå, det er jo ligesom bare noget almindelig indpakning. Inde i den er der så en Labubu, men den her Labubu er pakket ind i en anden indpakning, hvor du ligesom ikke kan se igennem. Og så findes alle de her Labubus i, lad os sige, 6 farver,
men så er der en mystery farve, som man ikke ved, hvordan ser ud. Så deres incitament til er, at du skal blive ved med at købe, indtil du finder den her sjældne en. Og så fordi det ligesom er blevet så hype, som det er, så er det også blevet en lukrativ forretning lige pludselig. Så du ved, folk de bliver også bare ved med at købe og ved med at åbne de her mystery boxes, til de forhåbentlig finder, du ved, Charizard Pokémon-kortet. Men ved man godt, hvordan det ser ud? Der vil være nogen, der har pakket. Der er nogen, der så ender med at finde den, fordi jeg ved, vi har for sjovt købt ret mange sådan nogle små grønne figurer, der hedder Smiskis, som er sådan en meget japansk ting. Så på pakken Smiskis, så kunne du se, at så er der 6 forskellige og en mystery en. Og så kunne du så regne ud, hvis den jeg åbner op ikke er den der lille oversigt over, hvad der er. Så er det mystery. Så er det den, du har fået. Okay. Du kan se omridset af den, men den er ligesom en Pokémon, du ikke har opdaget endnu. Sådan helt kold farve. Men man har fået en Labubu. Du ved ikke, altså jeg ved godt, hvad Labubu er, men jeg ved ikke nok omkring det i den forstand. Kan man købe accessories til det, men så på et tidspunkt har du vel åbnet? Det tror jeg. Det tænker jeg. Det vil være... Så meget som de profilerer på det, så tror jeg, det ville være dum forretning for dem ikke også at sælge en boks til din Labubu. Men kan du pakke den samme Labubu 2 gange? Hvad mener du? Kan jeg ramme 2 gange blå, og så ligne hinanden en? Ja. Okay. Jamen, det er det. Godt nok kniv. Det er jo det, der er. Er der kun 6 at vælge mellem? Eller 7 i alt? Altså, jeg ved ikke lige så meget 100% med Labubu, men jeg ved for eksempel de der Smiskis, så er der en serie, der hedder Gym, hvor de laver sådan en lille gym. Okay. Og så Gym i 6 farver og 7 farver. Så kunne du ende med at ramme den samme med ham, der står og tager armbøjninger. Okay. Du ved. Okay, ja. Men det er som om, du får så en stor pakke, hvor der så ligger 12 i. Og så kunne du være heldig, en af de 12 er the mystery one. Men det der fænomen har jo virket, altså fungeret ligesom vi var små. Kan du huske JoJo's? Men både JoJo's, men også Pokémon-kort. Sådan er nu, og nu til dags, jeg har på min YouTube-algoritme sådan der en, der pakker Pokémon-kort ud til folk underholdende. Og så kunne du se, at så købte de her dyre pakker, der har været der førhen. Du kunne se det originale prismærke, hvor du så $3-4 har han gået og købt den, fordi det er first edition, der er der til $700 for en pakke. Og måske ikke trækker han den her Charizard, der er $5.000 værd. Hvem er det, der har de der packs? Altså, hvor køber de den fra? De køber den fra private folk, der bare har tænkt, det her bliver en langtidsinvestering. Enten private folk, der har glemt den. Jeg har også set nogle videoer, hvor de har gået under sådan der hylderne i en Toys R Us eller et eller andet, har de bare fundet sådan en helt musty og dusty pakke. Okay, tilfældigvis, du ved. Fordi dengang, da vi var små, det var jo bare sådan, whatever her. Ja, præcis. Ja. Men om der så er nogen, der har glemt dem på loftet, eller hvad det er. Men det dumt, jeg havde nogle syge Pokémon-kort. Jeg så de der Pokémon-kort, hvis jeg havde dem, jeg tror, de ville have penge hver i dag. Det tror jeg gerne på. Fordi, og jeg kan huske, det der var rigtig fucked up faktisk. Det var, at jeg havde lige sådan en mappe, sådan en, det var jo Pokémon-kort-mapper. Og jeg havde sådan en guldmappe med, hvad hedder den? Ho. Så den var sådan guld, og jeg husker, jeg havde de vildeste kort. Og så en dag, jeg var ret lille, men så havde jeg haft den med ude nede i gården. Og der var der andre, der også havde, og så havde jeg på en eller anden måde glemt, at jeg blev kaldt af min mor. Hey! Cengiz! Der er spist. Okay, kom nu. Og så på en eller anden måde, så har jeg glemt den der mappe dernede. Og så finder jeg ud af, ligesom ham der, shit, min taske. Ja. Efter jeg har spist. Så løber jeg ned igen, og så er den væk, og så kommer der nogle af de der andre børn, som man ikke rigtig larmede altid. Vi tror, det er din Marva. Tror du ved, det er min Marva, det lille. Han lige tømt den på... Hvor jeg så, at jeg tømt den. Ja. Det har jeg også prøvet til nogle fritidshjemmet. Kan du huske, gik du på fritidshjem? Ja. Det hvor man lagde sin taske med sine ting i og sådan noget der. Så havde vi en, der ved præcis dagsdag, hvem det var. Okay. Hvor han rimmer bare alle tingene. Så det der, du kommer tilbage, så har du ikke set de der memes, hvor somebody see my phone? Sådan, så kommer man tilbage, halvdelen af din Marva blev sikker for kort. Og folk gik jo altid efter dem med stjerne. Jeg har bare mistet top 15 kort. Til sidst, jeg gik rundt med sådan en elastik, og så med kort i lommen, i stedet for sådan en, fordi jeg tænkte, ved du hvad, jeg skal ikke miste den. Ja, vild tid. Ja, det er. Men det er bare vildt, at det har ligesom, hvor lang tid det har fortsat til nu, når vi er 100%. 30 år i Big 25. Men sådan er det jo noget så simpelt som sådan noget spilhaller. Ja. Altså det kommer jo allerede derfra. Ja. Eller nej. Okay, vi prøver igen. Altså det var noget, der altid har virket, fordi vores hjerner bare skruer på den måde, som det er. Det er sygt. Man burde have et spilhal, man burde så. Det burde man i hvert fald ikke. Hvorfor? Prøv at overveje lige, hvor mange folk du flækker deres liv resten. Jamen, hvor jeg kan huske i Sydhavn, ikke? Der plejer at være en spillerhat. Ham der havde den, hvor han puttede op i en rød fra. Selvfølgelig. Og alle de der, det var synd for alle de der, du ved.
alle de der, hvad skal man kalde ludomaner, ja. Du kender jo typen, der skriver til dig, har du givet 700 kroner, han fyrer en movie endda til dig. 700 kroner er crazy. Hvem har bedt om 700 kroner? Det har en million gange, har jeg prøvet det. Okay. Altså, jeg har prøvet det med en, nu er det lidt tidsspring til det her, men det viser bare noget omkring det her med Instagramification også. Han skriver til mig, han siger til mig, det er en, jeg måske ikke har snakket i 5-6 år, og det klæder sig, at salam, bror. Og det er så ved du allerede, han ved det. Det er crazy, du har givet 700 kroner til en, du kan snakke med. Det er, jamen prøv at høre, han skriver til salam, bror, på en bum, ved du hvad, min mor, hun så fast i Marokko, sådan der. Og jeg har ikke fået løn endnu, jeg får løn her på mandag. Jeg har brug for at komme hjem, sådan der, har du mulighed for at låne 700 kroner? Ja, okay, ved du hvad, mit hjerte, det tænker jeg, ved du hvad, det er sådan fra, mit lån om 700 kroner. Okay. Nej, han giver mig pengene mandag. Ja. Så han skal lige reel dig ind. Okay, fint, så bum. Så går det 3-4 uger efter, så skriver han til dig, bror, en ny hardcat movie. Hvad er det movie? Det vil jeg gerne vide, hvad er. Ja, måske var det omvendt, at det var hans mor anden gang, og så første gang var det et eller andet med hans bror eller et eller andet. Og jeg kendte godt hans bror. Ja. Måske var det anden gang, hvor han brugte moren, fordi den er lidt, nu skal jeg have meldt det sidste ud på. Og så overfører han pengene, så siger han til bror, jeg har en klar til mandag. Det bliver mandag, lønningsdag. Jeg tænker, ved hvad, jeg lader ham lige trække vejret. Fredag skal som bro være... Ikke fordi det handler om de 700 kroner, det er det mere med det der med respekten til hinanden. Ved du hvad, bror, jeg har helt glemt, at jeg har fået lige overført den. Og ved du hvad, min MobilePay eller andet, mit kort er blevet spærret, jeg overførte en banktransaktion, kan du lige sende der? Bro, til sidst, han svarer bare ikke på den beskeder. Crazy. Så støder jeg ind på en, hvor de siger til mig, ja, okay, det går fint, sådan her. Og så nævner han ham her personen. Ja. Så er der en anden tredje mand, der siger, skulle han også dig, partner? Ja. Så siger han, ja. Jeg ved, hvem det er. Så jeg skal holde mig væk. Du kender ham ikke. Og så møder jeg en, som... Du kender ham ikke. Så møder jeg en, hvor han siger til mig, at han skylder mig diverse penge. Og hvis han ikke snart har slået op med dem, jeg er ligeglad med, hvordan skal jeg have de penge ud af ham, jeg skal have dem ud af ham. Crazy. Og han sagde til mig, han er reelt ludoman. De startede til at gå, han er bare en løgner. Altså, bare bruge 700 kroner. Men han var reelt ludoman. Sygt. En til Rufus, mand. Ja, er det hedder det der? Ja. Men det er jo bare sindssygt at tænke over. Og jeg har også haft en i mit eget netværk, altså som en relativt tæt ven, hvor der var 3 eller 4 vores venner, der faktisk skylder ham penge. Jo, altså de skylder ham penge. Det gode ved det var så, at han tilbagebetalte alle folkene deres penge. Men det er også bare farligt, at den der ludomani bliver så stor en ting, fordi igen, Instagramification, der er ikke noget, der hedder fast money. Eller nemme money i hvert fald. Prøv for det første, der er ingen smutvej i livet. Ingen. Alle de her hurtige penge, hvordan end du anskaffer den, der er ikke nogen, det kommer til at bide dig i røven somehow. Jeg kender en, hans storebror, han var også ludoman. Jeg ved ikke, hvor meget familie, eller i hvor stor en grad familien vidste til det, men ham her, han skal giftes. Ikke? Han er ludoman, der skal giftes? Han er ludoman, der skal giftes. Ja. Han er ham her, person skal giftes med min vens storesøster. Okay. Så det er en vens storebror, der skal giftes med min vens storesøster? Nej, okay. Det er min vens storebror. Ja. Det er ham, der er ludoman. Ja. Han har ligesom sparet nogle penge op, han har fået nogle penge af sin egen familie til det her bryllup. Han har fået, jeg tror det var 150.000-200.000 af sin svigerfar til det her bryllup. Okay. På 2-3 dage inden brylluppet. Men han har brændt alle de penge, han har fået af sin svigerfamilie på. Han har sikkert tænkt, det er 200, jeg lavede dem til 1 million lige hurtigt. Altså... Hvad sker der så? Så mister han alle pengene. Og så skal han gå tilbage overraskende, ikke? Det er godt nok respekt til den svigerfar, der tager det tilbage. Virkelig, altså. Han dem skal du tilbagebetale gange 5. Han skulle hen og kysse røv og kysse hånd på alle, han ligesom havde røvet på den her måde. Og til den dag i dag, jeg tror det er sådan der 3-4 år siden nu, brylluppet måske var, han arbejder stadig for at betale den der gæld af. Han er der næsten. Men jeg overvejer lige, hvor meget af dit liv, du har skulle... Altså, hvor mange penge, der kunne have gået til alle mulige andre. For fucking odds. For også på fucking fodbold, du har 0 kontrol over. Ja. Det er også derfor, jeg synes, fodbold er den mest uintelligente. Det er lige meget, hvilken sport det er. Om det er basket eller tennis. Det er bare det der med, at du har 0 kontrol over det her i verden. Men sådan er det alt folk, der oddser på Counter-Strike, hvad end det der. Altså generelt, lige meget hvad det drejer sig om, bør man ikke spille omkring noget. Og det er igen det der med dopamin. Ved du hvad, hvis jeg rammer jackpot, både jeg får penge, plus jeg kan sige, ved du hvad, jeg rammer rigtigt på 7 kampe eller noget. Jeg kan spørge omkring det. Og det er det, der er så farligt ved det her. Og før i tiden, så skulle du måske ned i spillehallen, eller hvad søren det var. Nu er det bare på din telefon. 100. Igen, Instagramification. Skal vi lægge en blackjack? Jenkins, please.
Hvad er så noget, Jenkins, som du er... Lad os prøve at tage den dig og mig. Ja. Hvad er noget, vi falder i, som er Instagramification? Nu vil jeg noget så simpelt som, at du og jeg, vi sidder og scroller på TikTok. Vi kan faktisk godt ende med at sidde og scrolle. Jeg vil også sige, men det er jo et aktivt valg, vi tager. Men min algoritme, den er... Peak. Den er sindssyg. Igen, den er lavet til, at den skal være sindssyg. Altså, den holder mig på ham, fordi jeg oprigtigt flækker ring. Men det, de gør for eksempel også. De siger, ved du hvad, vi laver en algoritme, der er personaliseret til dig. Så hver gang du scroller, så bliver du belønnet med en... Jeg sætter pris på det. Ja. Jeg sætter pris på det. Men ender det med at tage for meget din tid? Altså, det endte jo med, at vi skulle mødes. Vi havde mødtes her klokken 8 om morgenen. Og vi var sådan, godnat, jeg går i seng nu. Klokken var været måske 11, lidt over 11. Jeg var først i seng klokken 1:15. Mener du det? Har du set, hvad tid jeg har sendt memes? Nej, det har jeg ikke set. Bro, altså, da du skrev til mig godnat, så sagde jeg godnat. Jeg lagde mig i sengen. Okay, crazy. Så du sad i næsten 2 timer? Ja, det har det så med at være. Men så skulle jeg også lige bestille nogle materialer, jeg har glemt at bestille i løbet af dagen. Ja, for den der hjemmeside, hvor du havde noget, hvor du kunne plante træer. Nej. Så sådan en hjemmeside, så begyndte jeg prøve at betale 2 gange, og det fungerede ikke. Jeg sådan, hvad fuck er det, så jeg skal lige bestille nogle materialer for computer. Okay, så du falder i hvert fald i den der... 100. Hvad kan du bedst lide, Reels eller TikTok? Jeg tror, det kommer an på, hvilken mood jeg er i. Det er fordi, jeg har ikke haft TikTok særlig længe, sådan sammenlignet med andre. Så jeg tror stadig, at min algoritme, den er stadig ret raffineret. Vildt nok, jeg har haft TikTok i 2 år, og så stadig sige, den er raffineret. Eller ikke raffineret, den er stadig meget plain. Okay. Men min Instagram Reels... Ja, jeg får godt, din Reels, den er kunstig. Det er den værste... Jeg får de vildeste ting. En video, der har 3 likes, og en eller anden whatever i udlandet, der står og snakker om et eller andet. Og det er bare, jeg er bare sådan der... Det er ikke nødvendigvis videoen, der er sjovt, det er bare sjovt, at jeg bliver præsenteret med det her. Så jeg skulle dele med det her. Nogle gange, så ser jeg nogle videoer, og så sender jeg det ud til folk, så jeg sådan, jeg vil like. Bare for at vi kan give den her person et eller andet sted i verden. Og hver gang... Lidt instant gratification. Ja, og hver gang Jenkins sender den til mig, så siger jeg, at sende det der social public af min page. Jeg liker det aldrig nogensinde, men jeg er ikke interesseret. Jeg vil ikke se det her. Jeg mener det oprigtigt. Jeg skulle ikke sige bless, jeg skulle ikke curses med de der kinesiske videoer med 3 likes, hvor han siger et eller andet. Father, Holy Spirit, save me. Det er sindssygt. Kan man... Skal vi ikke lige lave screenrecord på vores... Ikke lige nu, nej. Det skal vi ikke gøre lige nu. Det kunne være sjovt på et tidspunkt. Vi laver som et bonusklip. Vi laver det på et tidspunkt sådan en... Jeg ved godt, vi skulle lave sådan en social media-video på et tidspunkt, hvor vi snakker omkring sociale medier generelt. Ja, den er kogt. Okay, så... As explore page. Jenkins, Jenkins, du har de 2. Ja. Hvorfor har du ikke faldet i YouTube Shorts? Nå, det er jeg også. Er du? Jo, jeg vil sige, jeg ser videoer alle vegne. Okay. TikTok, Instagram, YouTube, Facebook. Jeg vil sige, Facebook ikke også? Det er min guilty pleasure, bro. Fordi det er nogle rigtig sådan der boomer-ass videoer. Ja. Men nogle gange er der også de der videoer, har du set den der type video, hvor det er, og det her, det er også bare et tydeligt tegn på, hvor fucking cooked vi er. Men det er de der videoer, hvor det er, at det er en historie fra Reddit. Ja. Så er der en eller anden, du ved, det her er sket, og så er der sådan en automatiseret stemme, der læser hele... Og så er det, der spiller Subway Surfers. Og så er det, der spiller Subway Surfers. Klassisk. Jo, mand, det der er ikke også? Du er fanget. Jamen, sidder du og ser ham spille, mens jeg snakker? Low-key, ja. Damn. Okay, så er du så fucked up. Hvis du sidder og ser de videoer... Jeg tror, du skal passe på med at bruge det ord for meget. Jeg tror, det bliver flag på YouTube. Det er lige meget, fuck, mand. Der er også, ja, godt. Hos Eddie, så har han brugt det hårdt. Slap af, mand. Okay, Jenkins. Skud til A, mand. Hvad har du af andre... Jeg vil ikke kalde det guilty pleasures, men bare... Okay, det er din Instagram-vacation. Gamer du? Nej, jeg har tid til det, ja. Ja. Jeg vil sige, det er min relax. Det er me-time? Det er relax. Okay. Der slapper du af? Ja. Slapper du 100% af, når du gamer? 100%. Slapper du af, når du så scroller? Det ved jeg faktisk ikke. Det ved jeg ikke, om jeg tænker over. Men jeg tror, jeg kan falde i på en måde, hvor man zoner ud. Ja. Som måske kan være et tegn på, at man slapper af. Okay. Hvad siger du, når du scroller? Hvad jeg ser, eller hvad? Jamen, sådan, hvad synes du? Vil du sige, at du slapper af, når du scroller? Ja, jeg tager jo, hvis jeg nogle gange scroller, så tager jeg et aktivt valg om, nu vil jeg gerne sidde og scrolle. Hvis nu vil jeg gerne sidde de næste 15 minutter og bare sende boom in,
memes, og bare sætte den rum. Men jeg har en tendens til at se, okay, hvad er klokken? Den er 8.17, 8.30, så ligger telefonen. Nu skal jeg lave det her. Du kan nå 8.30, så sådan der, 5 minutter mere. Nej, jeg er iskold. Så bliver den til 40, så bliver det pludselig 0. Jeg er meget iskold på det punkt. Ellers så siger de næste 5 reels, dem scroller, hvis jeg ikke rammer en jackpot, vi ses. Jeg mener det. Men jeg gamer nu. Gamer, low-key. Det er fordi, Jenkins har givet mig en Switch i gave. Eller købt den til mig. Og der er jeg begyndt at spille meget Mario Kart. Det er rigtigt. Hvordan går det med din Switch egentlig? Godt. Straight from Japan. Og dumt ting er billigt i Japan. Jeg synes, det er et meget underholdende spil. Jeg synes, det er lidt ærgerligt, at man skal købe de der ekstra 8 baner for... Det er sådan noget DLC, ja. Du har det første øverste 8 baner, så har du 8 under. Ja. Så der er en row mere, jeg tror ikke, du har set det. Ja, det vidste jeg heller ikke. Indtil jeg på et tidspunkt tilfældigt kom til at gå derned, og så kunne jeg se, at der var 8 baner ekstra. Crazy. Der er også 9-10 characters, du er nødt til at købe DLC. SP. Ja, jeg er lige glad. Hvad spiller du mest med? Hvad? Nej. Jeg spiller kun Mario Kart i sammenhæng. Nå, okay. Spiller du ikke solo? Nå, okay. Jeg synes, det er grindes på solo. Det er det sikkert. Jeg tror bare, jeg har andre spil at spille. Men jeg synes, at gå ind på den der Nintendo Store, der er hjernedød tilbud. Det tror jeg gerne på. Altså, jeg har så mange, jeg har downloadet. Jeg har Skyrim downloadet. Jeg har The Witcher 3 downloadet. Jeg har fucking Saints Row. Jeg købte Saints Row til 17 kroner. Men problemet med sådan nogle spil, det bliver lige præcis, så ender jeg det der sted. Hvad for et sted? Hvor jeg synes, okay, ved du hvad, nu skal jeg bruge min næste aften på at sidde og game. Ja. Det er hyggeligt. 100%. Jeg gider bare ikke ende i den der, hvor... Din hjerne, den er jo heller ikke lavet til at skulle arbejde konstant. Nej, men så vil jeg hellere bruge tiden, for eksempel med at være sammen med dig, eller hjemme hos min familie, eller noget, forstår du? End at bare sidde og lukke mig ned den her fredag aften, og så bare game fra klokken 18 til klokken 23. Det kunne vi før i tiden. Det kunne vi før i tiden. Men det synes jeg ikke, jeg kan slippe afsted med nu. Skal du prøve det? Bare prøv det. Jamen, jeg synes, det er griner. Men jeg synes bare, at så vil jeg hellere kombinere det som en ting, forstår du? Det du gør, du laver den der fra 18 til 23, du tager din telefon, du bestiller vold. Hele du hviler, du tænker, hvad sker der i dag? Du ringer til noget underholdning. Ja, det hele. Du har den. Okay, hvad med din delayed gratification checken? Hvad er det? Delayed er ting, som kræver lidt mere indsats og tid, før du får en belønning for det. Men det føler jeg lidt bare mit arbejde generelt. Ja. Men synes du, ens arbejde kan være en delayed gratification? Ja. Okay. Jeg arbejder hårdt, laver noget, arbejder på at eksperimentere med det. Og så til sidst ser vi så, bliver det som jeg havde forestillet mig? Nej, hvis ikke. Tænker man, damn. Så vender man og drejer det, indtil det passer som sådan, endnu bedre. Ja. Så du har et arbejde, har du nogle andre ting? Hvad kan det ellers være? Jeg har aldrig hørt om det før. Delayed gratification. Delayed gratification, noget så simpelt som træning. Træning jeg kender ikke til. Det er fint at samarbejde, det hygger sig bare for sig selv. Det spiller penge. Lave mad? Jeg elsker at lave mad. Ja. Men det der så fucked med at lave mad jo, hvor du bruger måske en time på at lave mad. Nu er det 5 minutter. Du sætter dig ned, åbner computeren op for at se et eller andet. Jeg skulle lige til YouTube og så... Før introen overhovedet har spillet, du har færdig med din mad. Det er rigtig fucked up. Hvornår? Men jeg vil også sige, du spiser rigtig hurtigt. Vi har en ting med, når vi spiser derhjemme. Du tager en bid. Prøv det her. Det er også fordi, det er også bare sundt for din mave også at fordøje ting i et sundt tempo. Kniv og gaffel. Du tager en bid, og så lægger du dit bestik og tykker din mad igennem, inden du tager næste bid. Det der, er nogle gange, du står sådan der. Og så Ashraf, jeg ved ikke, hans krop reagerer på stærk mad, den reagerer med, at han begynder at svede. Ja, den begynder at gøre, den har gjort det de sidste mange år faktisk. Den begynder de sidste mange år, den har gjort det i 10 år med mig. Det er ikke 10 år, men det er tilnærmelsesvis. Men det er jo fordi, jeg synes maden er stærk. Hvor slap lige af, mand. Jeg får stress at se dig spise. Hvornår har du sidst spist noget, hvor du ikke har haft en eller anden form for underholdning? Solo? Den er vildt ikke. Så tror jeg, det har været sådan noget udlandet, men så har jeg haft musik i ørerne. Det er også underholdning. Hvor jeg bare har raw-dogget en Ja, lige præcis. Så tror jeg, det har været sådan noget i Japan, hvor vi stod ude for en 7-Eleven og bare lige chillede og nød alt, hvad der foregik. Var du sammen med nogen? Sammen med Sofie. Tæller ikke. Men okay, der var i Japan, hvor jeg var solo. Jeg skulle lige ud og blandt andet den der, jeg skulle solo hen, en af de sidste, da jeg købte den Nintendo Switch og købte en taske til min mor. Så stod jeg bare der. Jeg havde også musik i ørerne der. Ja. Nå, så tror jeg ikke, at jeg lige umiddelbart kan komme i tanke om, hvornår jeg sidst har gjort det. Hvornår har du raw-dogget en frokost?
også rigtig, rigtig længe siden. Fordi enten så sidder jeg og arbejder på telefonen, mens jeg gør det, eller så scroller jeg, eller så har jeg en podcast i ørerne, eller så sidder jeg en YouTube-video. Hvis vi snakker, altså hvis jeg sidder sammen med dig, så sidder jeg ikke på det, men det er stadig underholdning, at jeg er sammen med en person. Så er det længe siden også. Det kan godt være, at jeg faktisk lige skal prøve det af, og så se, hvordan det føles. Men så, jeg ved ikke, om man spiser endnu hurtigere, for at man tænker, jeg skal hen til min underholdning nu. 100. Det er det, der farligt. Jeg tror, vi er så kogt. Vi er så kogt. Jeg så en pige, hvor hun satte sin computerskærm frem, og så sad hun på sit værelse, og så vågnede hun 15 minutter, hvor hun bare så kiggede ud i luften. Hvorfor satte du på computeren? For at vi kunne se, at hun startede en countdown på sin computer, så lagde den foran sin telefon, som optog, og så så hun hjørnet, og så bare i 15 minutter. Til sidst hun blev skør. Men det kan jeg godt. Easy. Ja, men det er bare underligt at skulle tvinge sig til det, forstår du? 100%. Det er underligt, at det ikke bare kommer. Men hun var en ung pige, 13 år, 14 år. Så det kan godt være, at hun er den generation, hvor de der Snapchat, notifikationer og alt sådan noget, det kører bare hele tiden. Ja. Crazy. Ja, det er vildt, ikke? Vi er kogt. På mange punkter er vi. Vi er så kogt. Små, altså 8 minutter dages, det er så sygt. Så er det Roblox, og så er det det ene, så er det det andet. Så er det der på deres iPads. Jeg tror, ulempen ligger i, at forældrene heller ikke har kontrollen over det, fordi de også bare hele tiden er på, eller selv er på det. For eksempel, hvis nogen går med en barnevogn. Hvis personen går med en barnevogn, og barnet ligger og sover, synes jeg, det er fair nok at sidde på sin telefon og scrolle, mens barnet ligger og sover. Men jeg synes, det er sindssygt at sidde på sin telefon, mens barnet er vågen, og bare kontinuerligt sidde og scrolle. Hvad hvis man er på legepladsen med sit barn, og barnet hygger sig bare, og du sidder på bænken og kigger på, men du kigger ikke på, fordi du sidder og kigger på din telefon. Er det okay? Der synes jeg også, det er synd. Fordi barnet, jeg ved ikke, med din lille søster for eksempel, da hun var lille, kender du det der, når barn leger, og så kigger de lige hen for at få bekræftelsen? Jeg tror, skuffelsen er at kigge tilbage, og mor se, og de bare sidder i det samme. Jeg tror virkelig, det er sådan en, Jeg tror ikke bare, jeg tænker så meget. Det tror jeg 100% de gør. Jeg tror også noget. Jeg tror, de har glemt det. Fint nok i øjeblikket, ja, men jeg tror, at dagen efter har de glemt det. Jeg tror godt, sådan noget kan sætte sig. Synderne. Det tror jeg helt sikkert. Jeg tror, hvis man er 2 forældre, og den ene er på chancen, og den anden er, ja, så er den anden. Okay. Men jeg synes, man skal tilnærmelsesvis prøve at være så meget i momentet med børn som muligt, fordi man har set det de første 3 år. Jo mere opmærksomhed du giver dem, jo lavere sandsynligt er det for, at de udvikler angst, depression osv. Ja, der er faktisk lavet sådan en kæmpe KU-undersøgelse, hvor de prøver at kigge på sammenhængen mellem børn, der bliver sat i institution, og udvikling af depression, angst og stress. Og de så, at de børn, der blev sat tidligt i institution, var dem, der havde højst sandsynlighed for at udvikle det. Og det skyldes nok også, at det der med, at du ligger et barn et sted og stikker af fra med sådan lidt low-key en traumatisk oplevelse, fordi de vant til deres forældre, og du så lærer dem at blive okay med det her traume og være sammen med en anden person. Og så hænder det bare rigtig meget for de her travle forældre, måske, at de leverer deres børn kl. 7:30, og det er også dem, der henter deres børn senest kl. 5. Og hvis det er en rigtig lille baby, måske 1,5-2 år, så sover de måske kl. 7. De var meget tid med dit barn, 1,5 time. Altså, pædagogen er jo mere dine forældre end... 100. Og det er også... Og det er derfor, at vi gerne vil have, at pædagoger og andre essentielle arbejder på den måde får mere i løn. 100%. Fordi de er med til at danne vores børn. 100%. Altså, vi kan selv bare huske fra vores favoritlærer, at den tid og opmærksomhed, de har givet os som børn, er jo med til at definere os senere hen. 100. Og der er mig, nu ved jeg ikke, hvor tidligt du fik telefon. Men altså, før i tiden, hvis du skulle have fat i dine forældre, så ringede de jo bare fra kontoret af med en fastnet-telefon. Eller dine forældre ringede til skolen, og de gik så op. Altså, jeg synes jo ikke, der er så stor en nødvendighed. Nu har de jo tænkt sig at implementere det, at man ikke må have telefonen i folkeskolen. Altså bare have den med? Ja. Så man skal lægge den derhjemme? Jeg tror, det er enten sådan, så når du møder ind, så ligger det i en kasse. Eller så er det sådan, så, at du ikke må have den med. Sygt. Men jeg tror, at for convenience, så tager man den med og lægger den ned i en kasse eller noget andet, og så når du får fri, så får du den, fordi lad os sige, barnet skal videre til fodbold eller noget andet, hvad søren gør det så. Men jeg tænker bare på, der er meget jo ikke nødvendighed for telefonen dengang. Men jeg vil også sige, det har også gjort, at man havde mulighed for at lave rigtig meget rav. Jeg havde i hvert fald. Ikke fordi du kedede dig? Det er bare fordi, vi lavede rav, og der er ikke nogen til at holde opsyn. Jamen, hvorfor skal det være en telefon til at holde opsyn?
nu. Du kan se, hvor de barn er henne på din film. Ja, hvad skal du bruge det til? Du kan se, hvis de er ude et eller andet sted, tænker fanden laver vi helt derude i, hvad hvis du bare fjerner i Hvidovre? Fjerner den, blokerer den. Findes der ikke sådan nogle apps til at lave alt det der? Nej, det tror jeg ikke. Ellers så skal barnet, og jeg tror ikke, så har barnet ikke nødvendigvis adgang til den der Apple ID til at kunne fjerne sin device. Okay. Men jeg mener i skoletiden i hvert fald. Altså nødvendigheden i at have en telefon i skoletiden, den er der jo ikke. Nej, jeg synes, man burde lege som barn. Hvad hvis du går i 8. klasse? Hvad fanden lavede vi, da vi gik i 8. klasse? Hvor der var man bare ude og gik ud fra skolen, snakkede, drillede pigerne, prøvede spillede fodbold. Ja, true. Hvad end det var, altså man skal jo ikke have telefonen for at finde underholdning i det. Der er 100% også nogen, der sidder og sender den video og tænker, slap lige af, ja, vi sidder og laver TikTok, så vi finder I old heads til at komme og snakke. Fordi de synes, det er underholdning. Jeg tror, personligt mener jeg bare ikke, at den nødvendighed er der i skoletid. Altså der er det meget fedt at udvikle sig rent socialt. Fysisk socialt. Vi får en generation, hvor de ikke kan få noget at snakke foran mennesker, fordi de kun er vant til at snakke igennem telefonen. Det er også rigtigt. Men Jenkins, du siger, du har ikke nogen, altså du har mad som er delayed gratification, du har dit arbejde. Kom med eksempler, for jeg synes ikke, har delayed gratification? Hvad kunne det være? For eksempel at hike. Ja. Når du hiker, så går du op igennem, forbi bjerget og op omkring, indtil du når toppen, hvor du så får lov til at se den her udsigt. Belønningen er der. Det kunne fx være til. Det kunne være løb. Runners high får du først til sidst måske, eller når du har noget af det her. Det er træning, det kunne være en anden ting, det kunne være... Alle de ting, hvis du strikker... Alle de ting, jeg ikke kan lave. Nej, læser en bog for eksempel. Lytter til. Lytter til en bog. Men der er en bog, jeg faktisk skal læse. Jeg skal læse den der. Prøv at tage den frem. Dennis Rig. Blokkene. Du skal lige have lidt højere sådan her. Den her. Blokkene. Den her. Den skal du læse. Jeg har læst bagpå. Jeg har lavet en t-shirt sammen med både Dennis og vores ven Isan til den her bog, som han har udgivet sammen med hvad er det, Gyldendal. Det er gangster. Lavet en bog sammen med Gyldendal, det kan jeg sgu noget. Men en bog fuldt, det er lige pludselig det er jo reklamer. Jeg synes også, det siger, en bog, der handler om... Fuld bogreferat, så hvad er det? Du går ikke i 3. klasse? En roman, der handler om livet på bloggen og fortalt fra forskellige personers perspektiv. Spændende. Nå, kom. Hvad er din instant gratification, inden vi skal wrap it up? Eller delayed gratification? Det er for eksempel sådan som træning, løbe... Men okay, så det siger sådan her. Du træner hvor mange gange om ugen? 4 måske 5. Tror du så ligesom en dreng, der busser, at din... Hvad skal man sige? Det bliver ikke overstimuleret, fordi det er usund. Men tror du ikke lige pludselig, så skulle du løbe endnu mere for at få den der gratification, og så skulle du bænke endnu mere for at få den der gratification? Nej. Til en vis grad? Nej. Kan du se, jeg forstår, hvad du mener. Bevæger sig men stimuliet, altså dopaminudskillelsen sker bare, at du laver et stykke arbejde. Men tror du ikke lige pludselig, skulle du have bænket lidt mere for at få samme mængde sådan der gratification? Jeg skal bænke tungere for at få et større stimuli muskelmæssigt, som kan gøre, at når jeg tager mere vægt, så får den der belønning af, okay, jeg er gået fra 100 til 120. Men vil du være tilfreds med, at du har normalt du bænker 100, siger vi. Og i dag så bænker du kun 60. Ja. Så havde du ikke været lige så tilfreds med dig selv og dit arbejde. Altså, gør det, fordi jeg gør det bevidst? Tager de 60 kilo bevidst? Ja. Eller fordi jeg har syg den dag? Lad os sige, du har lidt ondt i armen, så du kan kun tage så lidt. Okay. Det vil du jo være pisse irriteret over. Jamen, der er forskel på, at jeg er irriteret over det, og dopaminudskillelsen, den sker af det stykke arbejde. Men tror du, lad os antage, at det så sker over en længere periode. Det er lige meget. At du skulle tage mindre. Det er lige meget. Du vil ikke blive sådan skuffet over det. Jamen, der er forskel på skuffelse, som er en subjektiv fornemmelse følelsesmæssigt. Men den mangel på den her dopaminudløsning, tror du ikke, at det vil kommer stadig af træning. Tror du, det vil påvirke dig? Det kommer af træning. Hvis jeg ikke gør det med min arm, så gør det med min ben for eksempel, så kan jeg jo tage normalt væk. Forstår du det? Men lad os sige, at al din træning er kottet i halv. Det sker stadig. Udskillelsen af dopamin sker, når du træner. Så det er uagtet, hvad du gør, det bliver bare udskilt. Jeg kender ikke noget til det. Okay, men det kan jeg fortælle dig. Bare det, du er i bevægelse, udskiller dopamin. Det er også derfor, der er mange, man har set hos folk, der er depressive og alt sådan noget der, at det, at de begynder at være fysisk aktive, hjælper på deres mentale sundhed. Sygt nok. Ja. Nice. Og jeg synes generelt også, at man bør gå efter det her delay gratification oftere, end hvad vi gør i nutidens samfund. At der er en stor forskel på, at noget er convenient, og noget er unødvendigt. Okay.
Altså jeg synes også, det er en fin ting, at man for eksempel kan bestille mad, hvis det er convenient. Men jeg synes ikke, det er en ting, du skal gøre 7 gange om ugen. Jeg synes, at der er noget læring og noget oplevelse, og der er noget erfaring, og der er noget succesoplevelse i for eksempel at kunne lave mad. Det er også hyggeligt at lave mad. 100%. Gå ind og se på YouTube. Bum. Lær at lave en pasta. Men er det forkert? Nej. Når jeg sidder og laver mad, men lad os antage, at jeg tager min iPad, jeg sætter et eller andet whatever baggrundsting på, imens jeg står og laver min mad. Det er ikke noget problem, det var bare stemningens. Men der er stensikkert nogen, der vil sige, at prøv ligesom du kan raw dog at lave din mad uden at have noget. Er du bare i dine tanker, også uden musik? Ja. Sygt. Der er 100% nogen, der vil sige det til dig. Sygt. Men du gør det jo, fordi du lytter til musikken, eller bare fordi den er der som baggrund? Det er hyggeligt. Ja. Stemning. Ja. Men du er ikke jo... Det er jo fordi, jeg ikke kan lave mad, hvis der ikke er musik. Det er det, jeg mener. Det er bare noget lidt. Ja. Du gør det bare, fordi du synes, det er rart. Ja. Jeg synes til gengæld, det der vi på et tidspunkt oplevede, som jeg synes var sindssygt, det var, at vi var Jenkins og jeg, og 6 andre på ude at rejse. Ja. Og mens vi er i gang med at stoppe om morgenen, så er der en, der spørger efter højtaleren, og ham med personen skal i bad. Og så siger han, hvad fanden skal du bruge højtaleren til, at du skal i bad? Så siger han, ja, og. Så kigger jeg på dem sådan der. Du har ikke blastet musik ude i badeværelset før? Aldrig nogensinde. Jeg synes, det er det mærkeligste nogensinde. Det er mærkeligt, det der. Nej, det var lige præcis det, der var mærkeligt. Nej, det er og der var også en mærkeligt. af de andre med det, der også var sådan, altså, hvad mener du skal bruge musik for at gå i bad? Det er sygt at formulere det sådan, at man skal bruge det for at kunne gå i bad. Men det der sindssyge vibe, hvis du står der og har din egen koncert inde i badet. Det er lige meget. Du går bare ind i badet, og så... Det er faktisk en af de få momenter, hvor du 100% i dine egne tanker. Hvor du faktisk kan sidde og tænke over dagen. Okay, bare være i dig selv. Stilhed. Silence. Det kunne du også lade, når du sidder og laver din morgenmord. Jeg kan love dig for alle mand som sin telefon. 100. Det er det, jeg mener. Og det ene... det ene er lidt mere krævende end det andet. Så jeg tror, jeg synes i hvert fald, vi må se i kommentarfeltet, hvad folk synes. Kommenter faktisk lige, om I synes, det er mærkeligt eller ikke mærkeligt, at gå i bad og spille musik. Jeg synes, det er noget af det mærkeligste nogensinde. Jeg synes, det er fucking hyggeligt. Og synes din far, det er normalt? Hvad? Synes din far eller mor, at det er normalt, tror du? Altså, jeg tror, vi altid, når vi er blevet teenagers, har spillet musik, mens vi har været i bad. Jivon, han blaster derhjemme musikken. Men siger de folk, kunne de ikke få mig at sige noget? Nej. Det. Jeg har haft det lidt fornemt, ja. Din bedste mor, der kigger på og tænker, hvad fanden er der foregår, G? Altså, sådan er jeg tror bare, hun ikke vidste, hvad der foregik. Jeg tænkte, okay, SP. Okay, vi skal lige have en sidste to. Ja. Fordi du skal jeg skal gå. Hvilken retning vil du gå, Jenkins? Okay, det er vi klar? Kom. Jenkins, du står i det her scenarie, hvor du er til et arrangement. Ja. Og til det her arrangement, der er der to af dine venner, er der også. Ja. Og begge mænd synes, det her arrangement ikke er så fedt. Ja. Du synes sådan, det er okay, men det kunne være bedre. Hvorfor er vi der? Er vi der, fordi vi bliver inviteret til det, eller er vi der, fordi der er en hensigt med I troede, at det ville være spændende. Okay. Og så siger din ene ven, ved du hvad, glem det her. Jeg tror, jeg tager hjem og gamer. Skal vi tælle til mig og game-drenge? Siger den ene. Og siger den anden, nej, jeg føler ikke helt for at tage hen og game. Skal vi gå hen og se den her film, som I alle tre synes faktisk lyder som en fed film. Og du som tredje mand synes faktisk, det er et fedt arrangement. Ja. Vil du gå med ven nummer 1, og så sige, ved du hvad, vi skal have game? Nummer 2, og så sige, vi tager biografen. Eller som tredje mand sige, okay, I gør hver jeres ting, jeg tror bare, jeg bliver her. Og du kender ikke en eneste mand til det arrangement. Jeg tror, at jeg har fundet det, der hedder et kompromis. Så skal man også kunne med sine venner. Ja. Så vil jeg bare sådan der, du ved, ja, det er lidt kedeligt det ene og det andet, men lad os lige være her for at vise ansigt, så kan vi gå lidt tidligere. Så kan jeg sige, jeg er ikke lige oplagt til at gå i biografen, jeg falder i søvn, men vi kan sagtens lige tage hjem til dig game efterfølgende. Og så kan vi sige, næste gang vi ses, så lover vi, at vi tager i biografen. Okay, så du vælger dit eget behov først og siger, ved hvad? Nej, jeg tænker, du ved, fordi når jeg kommer til events nu for eksempel. I har været den timekriterier. Det er jo også for, at du ved, både oftest, jeg kommer oftest kun til events, hvis det er nogle venner, der holder det. Og jeg kommer bare for både at vise support, og for ligesom at vise ansigt og være der til stede. Så vi er der i den tid, det giver mening at være der. Og så er vi sådan der, du ved, godt gået, tak for i dag. Så kan vi tage over game. Biografen, det siger mig ikke så meget, det ved du også godt. Ja. Så vi kan være sådan der, næste gang vi tager biografen, og næste gang det bliver aldrig. Okay, crazy. Hvad tænker du? Jeg tror, det har afhænget
lidt af tidspunktet, vi er til det arrangement. Og så om vi er der været klokken 2 på eftermiddagen, eller klokken 8 om aftenen? Ja, fordi hvis vi er der klokken 2 om eftermiddagen, så har jeg sagt til den, okay drenge, lidt ligesom du også har gjort, lad os måske bare lige prøve at se, om det bliver lidt bedre inden for næste halve time. Det gør, at der er nogen, der kommer, som vi kender. Hvis ikke, så smut. Så har jeg i hvert fald fået det, jeg måske i gåseøjne lidt efter. Og så siger jeg, ved du hvad, dagen er jo fresh, vi kan gå ud og få noget at spise til biografen, og så gå hjem til ham vores ven, og så sidde og game lidt. På trods af, at den ene ikke vil den andens aktivitet, men vi synes jo alle sammen, at det her spiller sjovt, og vi synes, at den alle sammen er interessant, så lad os gøre det. Frem for at dele os op og så sige, ved du hvad, vi sagde med dig, vi to skal kun hen og game. Du må selv finde ud af den biografen eller noget. Jeg tror, det er en ærgerlig måde at begrænse en begivenhed på. 100. Yes. Det var meget sådan. Bare det? Det var det. Okay. Så siger vi tusind tak for, at I har set med på episode 2. Fortæl os, hvilken vej I vil gå. Fortæl os, hvilken vej I vil gå. Og så ses vi i næste episode af A og C Snakker.